Puster den bare så? Ej. Nej, lad hende bare selv, hvad hun synes er nemmere. Hun kan sgu. Ja, hun satte lige fødder i pedaler og altså. Prøv at flytte dig, Oliver. Hvor er du dygtig! I morgen der fiser du rundt herinde. Suser du rundt, så. Ja, cykler hun. Hun er dygtig. Er hun ikke dygtig? Skal du have en pause der? Du er bare god til det der, Isabella. Jeg synes, du er god til det. Det klarer du fint. Hvad? Nej, klokken du ikke. Mm. Hvad? Ja. Har du fundet en død edderkop? En lille død edderkop. Okay. Ja, det er min. Hvor er du bare god! Wow!